Vi skal foretage en justering af vores stopbolt her, så vi er sikre på, at rotoren ikke kører imod broen hernede. Og måden vi foretager vores justering på, det er, at vi først løsner kontrametrikken helt, skruer bolden opad, og så går vi op på skærmen, og så skruer vi broen forbi 0, altså op, så den rammer vores rotor her, når vi kører rundt. Og det er bare nok, at bare en af slagnerne lige rammer, at man bare kan høre et duk, når den lige kører forbi. Og så spænder vi kontrametrikken og markerer, eller vi kører kontrametrikken, bolden ned mod broen igen, så den står nede på, markerer den, og så kører vi broen så langt ned, som vi nu synes, og så bakker vi bolden 2 omgange ud, altså nedad her, så den kommer ned og bliver vores endestop her, og så spænder vi kontrametrikken. Når vi har gjort det, så skal vi kalibrere broen, altså så broen kender dens nulpunkt. Og det gør vi oppe i skærmen, sådan her. Så nu, man kan se for eksempel her, så hvis vi lige kører broen ned på 0, med den knap her, der, for eksempel, så skal den gerne være imod vores endestop, fordi vi har taget en kalibrering tidligere. Men hvis vi nu siger, at vi har lige taget justeringen dernede, og vi vil gerne kalibrere, så trykker vi her. Først trykker vi tilbage, trykker vi kalibreringer, så trykker vi bro åbning, og så trykker vi OK, og så starter den automatisk kalibrering, og så siger den, når den er færdig. Vi kan bare forlade nu, fordi vi har lavet kalibrering.